Kom ind til Møbler og spar 25% på alt i butikken. For eksempel denne lækre stue i retrodesign eller ny spisestue. Vælg mellem mange stilarter. Eller hvad med den her nye tv-stue med en ordentlig familieflyder efter eget design. Tilbuddet gælder fredag til søndag. Og så kan du endda betale rente og gebyrfrit over 12 måneder.